Hej, velkommen til. Jeg starter herude i køkkenet. Dejligt stort spisekøkken, og ja, der er masser af plads til at lave god mad, og dejlig udsigt ud til vores gård. For det første, så er det jo billigt. Det er en kæmpe fordel, så rækker SU'en lidt længere. Så på den konto er det helt sikkert fedt. Så kan man sige, at det ligger helt vildt tæt på byen. Ikke? Det tager mig kvarters tid, 20 minutter måske, at gå til Sankt Hans Torv. På cykel tager det 5 minutter max. Ikke? Vi er stenkast fra Nørrebrogade og Nørrebro station. 5A kører lige her ude på Nørrebrogade, 6A kører lige ude på Tagensvej. Så har vi altanen her, hvor man kan grille ude. Der er sol fra kl. 10 om morgenen til kl. 7 om aftenen. Vi fik lejligheden gennem det, der hedder fleksibel udlejning, hvor man så, hvis man er to studerende, der bor sammen, så kan man så få lejligheden rimelig hurtigt. Vi var skrevet op i et halvt års tid, så fik vi en lejlighed herude. Vi vil gerne have en større lejlighed, og det må man sige, vi har fået. Der er masser af plads, når man kun er to mennesker. Som I kan se, så er det jo pæne faciliteter, også med planter og sådan nogle ting. Og der bliver jævnligt gjort rent herude, og jævnligt gjort noget havearbejde og sådan noget. Så har vi vores kontor herinde, som man jo så alternativt også kunne bruge til børneværelse, eller hvad man nu vil bruge det til. Vi har så valgt at bruge det som kontor, fordi vi er studerende. Vi må blive boende lige så længe vi vil, når først vi har fået lejligheden her. Så der er også mulighed for, hvis man vil have familieforøgelse. Jeg synes, der er tendens til, at man hilser mere herude, end man gør i en opgang, hvor der udelukkende er etniske danskere. Det er rigtig fedt, og fordelen ved det er, at man føler sig mere velkommen. Problemet, kan man sige, rent eksponeringsmæssigt herude ved Mjølnerparken, det er, at vi har, ja, medierne har på en eller anden måde forstået det sådan, at alt skyderi, det skal foregå omkring Mjølnerparken. Også selvom at skyderierne har foregået en kilometer herfra, så bliver det nævnt, at det er her, der er blevet skudt. Så jeg kan godt forstå, at folk de tror, at det er skud og bål hele tiden herude. Det er det altså bare ikke. Det er ikke tilfældet. Bedste ved at bo her. Jeg synes, at der er en god stemning herude. Der er pænt, og det er i hvert fald overhovedet ikke sådan, som man forestiller sig, der ser ud her. Så er jeg glad for, at det er en stor lejlighed, vi har. Altså, det er jeg rigtig glad for.